Nationalromantikken. Under nationalromantikken var naturen i malerkunsten meget vigtig. Her malede man landskaber, åbne horisonter og skyde regntung luft, der symboliserede den danske natur. Man malede også historiens aftryk med de her kæmpe grave fra vikingetiden og middelalderarkitektur. I 1807, den 6. september, mister Danmark flåden. København bombarderes også i 1807, og det hele går galt for Danmark. Senere i 1814 bliver Norge løsrevet, og Danmark går statsbankerot. Dette gør, at man i kunsten og litteraturen begynder at lede i historien efter landets værdier. Man begynder at dyrke folkeånden og den nordiske mytologi. Dette kan blandt andet ses i litteraturen. I Øenslagers Der er et yndigt land, som blev skrevet under nationalromantikken og som i dag er vores nationalsang, der snakker han også om den nordiske mytologi, da han nævner Frejas sal. Han snakker også om, hvor yndigt et land vi er, og om vores danske natur. Et andet eksempel er H.C. Andersens I Danmark er jeg født. Her snakker han om den stolthed og kærlighed, han har til Danmark.